Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Maria Kro Iversen. Okay. Jeg ser fjernsyn med min mor. Det handler om isbjørne. I marts ankommer den første store bølge af trækfugle, siger hun. Kilometervis af is ruller over skærmen en juli aften med sorte prikker på himlens temperatur. Se, hvor det fosser. Men fra mig kommer der kun kamillete og tørre fodsåler. Efter 10 dages vinterhi på min cykel. Dit komme var fjern som en sommer. Men nu skimper jeg dit ansigt på Vejle station. Med dit hjemmelavede hår og dine læber. Solballon. Aften kommer. Aften er. Bydelen gaber og vender sig om på siden. Natten er stribet af dufte, og gåderne griber hinanden i et lyst mørke. Der løber rådyr rundt i runddelen, i et nostalgisk Nørrebro nu. Mens en eller anden synger, åh Mona, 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 sangen, Marits-agtigt højt, er jeg blevet hverdagsvegetar og midnatssnarkoman. Du griber efter mine sko, mens jeg griber efter dine sko. Hvorfor går vi ikke direkte til sagen? Jeg taler ikke rigtig dansk i dag, men drømmer på originalsprog. Knasende blade hældes ud over himlen. Jeg drikker min kaffe på kanten. Har vi det tæt nok? Der hænger en fremmed duft i mine klæder. Er du et menneske og kan ikke tåle at lide lidt? Og til sidst. Allerede i gamle dage var det gammeldags at sige til nogen. Jeg har brug for, at du kommer nu. Og så har jeg skrevet et lille ekstra nummer, som jeg gerne vil læse op, fordi jeg ikke har nogen intention om, at der er nogen, der selv finder på at råbe ekstra nummer. Og jeg synes, det skal med, fordi at det er en ode til en af de allermindste, vi har. Det er hyldest til på. Ikke at præpositioner er selvudslættende. De er bare beskedne. Hvem har ikke prøvet at overse et til, glemme et i, eller forbigå et på? Stakkels på. Op med humøret. Det ville være sørgeligt ikke at kunne stole på nogen. Eller trist ikke at kunne ligge på den lade side. Før kan vi bedre undvære. Tak. Mine damer og herrer, giv Frederik Bjerre Andersen en stor hånd. Scenarie. 100 balloner løfter himlen over morgenen. På græsset ligger en mand og en kvinde. De frydes over 200 balloner sendt til værs. De to udsagn punkterer hinanden, eller vi forsøger at holde snor i stumperne, eller i 300 balloner. De kan godt være grønne. Lidt ligesom omgivelserne. Tæt med gymnastikpigen folder hovedpersonen en præsending omkring dem. Lidt væk er omgivelserne. Blå og lidt tåget. En prik fra en rød Ford Mustang kan ses. Det kan være, der slet ingen balloner er. Vi ryster klodserne af os.
Vi vil stå frit på jorden. Sådan her. Vi vipper på fødderne. Vi binder slipset og går ud. Vi kigger på parfume i butiksruder. Ser en teaterforestilling. Vi går til begivenheder og fester. Vi keder os. Vi lader kroppen spændt falde frem. Vi spænder i anklerne. Lægene stopper. Vi spænder i ryggen. Omlægger vægten. Og vipper tilbage til nulpunktet. Bagud og bagover. Spænder i skuldrene. Stopper. Og fremad fremdeles. Vi vipper. Vi fejrer blade og fylder over med balloner for at slippe fra dem igen. Vi tilstræber det entydige. Skønheden præpareret i en præsending. Stramt. Omgivelserne er blå og grønne og røde. Gymnastikpigens krop ligger lige bag bænken. Nu har de fundet hende, og vi har ikke ord. Fra huden falder bladene som balloner. Ingen giver luft. Et lig lige bag bænken. Ved siden af stoppestedet sidder hovedpersonen sammenkrøbet. Her er han. Han venter. Ham har vi ikke mødt før. Eller det har vi. Måske igen. Alt fyrer omkring ham. Gule blade. Grønne balloner. Beskrivelser af en park. Hans bevægelser. Alle ordene. Hovedpersonen kommer ikke tættere på sig selv. Man kan ikke komme længere med ordene. Bussen er kørt. Man må gå tilbage. Starte forfra. Alting begynder med en beskrivelse. Vi vil beskrive hovedpersonens påklædning. Vi vil karakterisere den som ulastelig. Skjorte, bukser, sko. Det betyder noget, måden vi siger det på. På bøjle og til tumbling. Eller strygefri. Vi tager gerne beskrivelsen på os. Vi iklæder os flere ord om hans påklædning. Tøjet er nu ikke længere det samme. Det hele er ikke længere det samme. Det hele er ikke det samme som lige før. Som nu. Hovedpersonen er for det meste påklædt. Vi beskriver tøjet. Hovedpersonen vipper på fødderne. Vi har sagt, han skal lade være. Han står der ved siden af gymnastikpigen, vipper. Han kunne virke nervøs. Han siger, de skal sætte sig. Hvad betyder det egentlig at sidde på bænken? I ordene og imellem alting. Fødder, der nu står alene ved stoppestedet. I stedet for. Det er betydningen. Der er hele tiden konsekvenser at tage. Hovedpersonen har abit på. Han har ikke slips på det punkt, at han nøgen. Ikke at det gør forskel, men det gør det. Det hele siger noget. Det vil sige et ord som ulastelige. Det vil sige 6, 5, 4 eller hovedpersonen. Han tæller ned. 3, 2, 1. Se, vi er her. Vi står her endnu. Nu igen. Og her er hovedpersonen. Han træder ind igen. Vi spørger, hvor han har været. Han har hentet cigaretter. De er det, og det er mærke. Dunhill. Det er vores cigaretter også. Der var ikke andet. Han kunne have lånt en. Skidt pyt. Hovedpersonen trækker skuldrene op til ørerne. Sådan. Skidt pyt. Han fortæller, at han også lige var nede forbi stoppestedet. Han så, om hun havde taget bussen. Om den var kommet. Om hun var kommet hjem. Her er han. Vi ser ham. Før senere ved vi, om blikket viger, hvad hans navn er i folkeregistret, hans skyldsregister, hans følelser, hans forhold til filterløse cigaretter. Han tager en op af pakken. Nej, han begynder, som man altid gør. Man tager pakken op af brystlommen, man trækker toppen af folien, man afriver stanjolen på banderolens højre side. Hovedpersonen banker lidt på pakken, tager en cigaret ud og op mellem læberne. Han tænder cigaretten med en tændstik. Før senere kommer han til kort, så vil vi altså af med ham. Men nu, her er hovedpersonen. Tak skal I have. En stor hånd til Jørgen Dissing Nørgaard! Nå. Men det begynder altså med, at vi alle sammen bor i Nørre Snede. Kære Nørre Snede, der altid er by night. Gav vide, om jeg havde en delvis lykkelig barndom. Det er jo ikke sådan til at sige, når man siden det første skrig, Gud døde mig, har haft en skær udlængsel til hjem. Som den dreng, der er på ferie i LaLandia med skolen, og alligevel savner sin halmhytte på marken,
og gedens små, bløde, orange hårdimser på hagen. Den løber rundt nu og skider på hytten, but then again, hvad er rødder andet end en klods om benet for ikke at lette før tid? Nå. Ja. Så kommer jeg så til det med hønsene, de søde kræ, der var så mange af i min barndom, af alle ting. Høns, ja, hvad giver du? Men det er nu slet ikke så lettere at styre, som man skulle tro, og fire havde jeg i et lille bur i det rigtige hønsehus, og deres flaksen forstyrrede mig, og der var et stort hestemarked i byen, og trængslen på vejen tog til. Der var et mylder af folk og fæ. De gik på vejen og i grøften lige op i min fars kartofler, hvor jeg stod tøjret til min høne for ikke i forskrækkelse at forvilde mig og blive borte. Ja, hvad giver du? Blive borte? Og hvorfor har jeg altid haft... Hvorfor har jeg altid været bundet til ting, der er mindre end mig selv? Begyndelseshastighed V0 for det projektil, der skyder hønen, er ca. 390 km i timen. Nå, men medmindre jeg åd hønsene, altså, var vi altid kun sammen inde i hønsehuset, hvor vi kildede hinanden med fjer, kan man kaste op af grin eller af høne, og mere præcis den skrækkelige malokinske høne. Vi var på charterferie og spiste verdens største grillkylling. Se, det var en puller, og stædigheden fyldte mit bryst, og jeg skulle vise den, ja jeg skulle, og jeg skulle æde, ja jeg skulle, om den så var rød, som en kamphund uden strube eller noget. Men ak, jeg tabte slaget og sked i sengen om aftenen og sked igen, og jeg tabte mig 6 kilo på den tur, du kan tro, det var galt. Skid, mens jeg sad på kanten af badekarret og børstede tænder. Skid, mens jeg sked, de fik mig de djævelske høns. Så vildt, jeg tidlig var nødt til at opstille en langt strengere moral over for mig selv. Tak, tak. Nå, så kan jeg høre det. Det er aftenskaffen, mælken og makronerne, der holder os sammen, som mor altid sagde, med munden fuld af udtjente højtalermagneter fra tv-knussen i Bilund. Magneter, vi børn havde fået at lege med. Fiske nøglen til kusine Susannes dagbog op fra et hemmeligt rum under gulvbrædderne, så vi kunne se, hvem hun satte flest procent på. 110 var det meste i klassen for eksempel. Og hvis jeg en dag fandt på at farve mit hår grønt til en familiefødselsdag, sagde min mor bare, at jeg havde griller. Det sagde hun altid. Griller, grill, ler. Åh nej, ikke puller for Mallorca igen. Den rider mig som en mare, mens den synger Psycho Chicken med fistelstemme. Så nu må du godt gå væk igen, billedet. Far synes, det var rigtig flot, mit hår. Og så kommer der lige en enkelt mellemspil, hvor præst Pissermand, han er blevet ung og er taget til Asien for at opleve verden. Jeg gik mig over sø og land, det gik mig til over livet. Jeg var ved at dø, mand, skar mig på himmelsivet. Sivet, det sivede fra stukken sår. Brun pink syre til over livet hængte der i godt et år. Jeg døde næsten i sivet. Jeg gik mig over sø og land. Renhed var mit navn i Singapore, hvor jeg gik med aviser og meget kulørte blade i godt et år, inden jeg startede på teologi. Havde hørt om strenge Moses. Jeg åede den moderne så gerne. Singapore Star og den med dyretis. I Singapore kommer mange oprindeligt fra landet og savner deres hjemegne så kraftigt, at det kryber ind under dynerne sågar. Hvad behar teologi? Det er okay for mennesker med en fortid. Moses, min ven, Nilen var den tids gyldetank, så der er slet ikke så langt, som man skulle tro. Og det er jo det, det handler om, kaptajn Wong. Især efter det med ham, der tøjede sit skib i gipsen. Jeg gik mig over sø og land i lånte fjer og tis til over livet. Jeg skulle have været bombepilot. Jeg ville have været en genial bombepilot. Jeg ville smide hvad som helst i hovedet på hvem som helst.
uden smålig skelen til race, køn og politisk orientering. Jeg vil sidde og komme med kvikke bemærkninger til min co-pilot og min bombeta, alt imens vi lod død regne i tonsvis ned over kvinder og børn, når vi nu ikke kan ramme andet. But boy, no one is innocent. Eller sms-politik-kommentaren. Okay, jeg vil også være studievært. Jeg vil se godt ud, når jeg sidder foran kameraet. Jeg vil sidde i mit stiveste pus, brun skjorte og skråring, og på min slips vil jeg have påhængtet et lille bitte hagekors. Og jeg vil have det på frivilligt. Ingen vil have tvunget mig til det. Jeg vil blot udnytte min grundlovssikrede ret til at gå køltklædt, som jeg har lyst. Hvis nogen andre vil tillægge min påklædning en negativ symbolværdi, måtte det stå på deres egen regning. SMS fra Nikolaj, 23. april 2006. PS. Eller SMS-terapi. For meget selvhad gør mig lidt selvglad. Eller de opløftende. Efter min fattige overbevisning er der kun to måder at løbe og opnå et acceptabelt liv. Enten at flytte til Tibet og gå i kjole, eller skrabe styrkerne også nok sammen til at sige fuck you med udrupstegn og gensvejsningsbrug af kram og verbal kys til alle vores lidelsesfælder. Alkoholics Worldwide Unite. Jeg vil skide på fodbold, og jeg vil skide på tv, men jeg vil aldrig skide på en, der er som jeg. You'll never walk alone, FC Claus. Mine damer og herrer, giv en varm og stor hånd til Peter Grønlund. Hvis man tog tilløb, kastede rigtig hårdt og ramte rigtigt, så kunne man få femøren til at sidde i Thomas' hud et par sekunder, inden den faldt til jorden. Det var som om fedtet forsøgte at absorbere mønten, men måtte opgive. Det grinede vi meget af. Da sommeren blev til efterår, og vi begyndte at have mere tøj på, fortsatte vi med at kaste femøer på Thomas i badet efter gymnastiktimerne. Men det døde alligevel lidt ud, og vi fandt andre måder at pine Thomas på. Lige indtil en dag, hvor han stillede sig op ad væggen i klassen, i bar overkrop, så alle kunne se hans bumser og sår og fedt og de mørke dun, med armene ude som en anden grotesk Jesusfigur, og udfordrede os til at kaste femøer på ham igen. Grinende og hovedrystende gjorde vi det, og grædende samlede han mønterne sammen bagefter. Sådan fortsatte det hele vejen op til 8. klasse. Der var selvfølgelig perioder, hvor vi ikke syntes, det var sjovt mere, og hellere vi gør andre ting ved ham. Slå ham eller smide hans ene sko i toilettet for eksempel. Men på en eller anden måde fik han os hele tiden til at fortsætte. Det var som om han lokkede os til at smide de der store femører på ham. Når vi var umulige at lokke, gik han hen og fandt nogle andre, der ville. Han begyndte at gå rundt som en levende skydeskive. I et frikvarter kunne han være nede ved de små klasser, og i det næste kunne han stå op ad muren, så drengene fra de større klasser kunne kaste femører på ham. Nogle dage var han fuldstændig sønderrevet og blodig i ansigtet og på kroppen. Men en dag kom Thomas ikke i skole mere. Dagen efter kom han heller ikke. Han kom faktisk aldrig mere. Det gjorde hans lille søster heller ikke. Vi gik ud fra, at de nok havde skiftet skole. At familien endelig havde indset, at pinslerne og ydmygelserne ikke ville stoppe. Og taget konsekvensen af det. Der måtte være grænser for, hvor meget en familie vi stod model til. Selv Thomas' familie. Der opstod et lille tomrum i hverdagen i skolen. Men vi glemte alligevel alt om Thomas ret hurtigt. Vi fandt en ny, vi kunne genere og tæske, og vi begyndte at interessere os for piger. Den oplevelse, jeg stødte på, har selvfølgelig noget med Thomas at gøre. Tilfældet er en sær størrelse. Nogen tror på det, andre gør ikke. Jeg er en af dem, der gør, og jeg mener, at denne oplevelse kun kan karakteriseres som tilfældig. En dag til en fest ved en kollega kom jeg i snak med en, der kendte Thomas. Søren hed han. Jeg havde aldrig mødt Søren før. Vi var bare placeret ved siden af hinanden, så bordplanen kunne gå op. Lige så tilfældigt det var, at Søren og jeg kom til at sidde ved siden af hinanden, lige så tilfældigt var det, at vi kom til at tale om Thomas. For ingen af os havde, da vi præsenterede os for hinanden, nogen som helst idé om, at den anden kendte eller havde kendt Thomas. Thomas skiftede faktisk skole, fortalte Søren. Men ikke nok med det. I matematiktimerne kom de til at sidde ved siden af hinanden. Og bortset fra, at Thomas var lidt for sagt, så var han egentlig flink nok. De begyndte faktisk at se lidt til hinanden. De hørte musik og spillede kort og hvad man nu ellers lavede dengang. Thomas talte aldrig om sin tid inden skoleskiftet. Det var som om, han undgik emnet og talte udenom, men han gennemførte 9. klasse med et udmærket gennemsnit. Jeg kunne mærke, at jeg blev lidt glad, da Søren fortalte mig det.
Thomas havde absolut fortjent at få et eller andet godt med fra skolen. Om ikke andet, så tallene på karakterbeviset. Men det har nu ikke så meget med hans 9. klasses gennemsnit at gøre. For i sommerferien, efter det sidste skoleår, tog Thomas med sin far til Tyskland. Med sig havde de 3.000 kroner i store femøre. 60.000 femøre. Det var selvfølgelig ikke mig og de andre i klassen og skolen, der havde smidt alle de femøre ind i Thomas' krop og hoved. Men en god del af dem var der nok. Thomas og hans far havde mønter i tasker og poser, så det fyldte hele bilen. Der var kun lige præcis plads til dem selv. Hvordan de har fundet ud af det, ved jeg ikke. Og det gjorde Søren heller ikke. Men Thomas' far havde på en eller anden måde fundet ud af, at hvis man puttede 3 store femøre i en cigaretautomat i Tyskland, så faldt der en pakke cigaretter og 50 pfennig ud. Systematisk kørte de ind på enhver tankstation, restaurant og bodega i hele Nordtyskland og tømte deres automater for cigaretter, og på tilbagevejen tømte de den en gang til. Cigaretterne solgte faren videre til kroer og grillbarer i Danmark og tjente 11 kroner per pakke. Og dengang var det mange penge. Senere åbnede Thomas sin egen virksomhed. Den voksede hurtigt, og han blev omtalt som en succes i både aviser og på TV. Han blev gift og tjente mange penge. Rigtig mange. Og han fik mange ansatte under sig. Og nu tror nogen måske så, at Thomas vil få hævn, vil på en eller anden måde at bruge sin stilling og sin magt til at ydmyge mig, eller nogle af de andre, der var med til at tyrannisere ham i skoletiden. Men sådan er det ikke. For jeg har aldrig haft brug for at søge arbejde i hans virksomhed. Og livet har det jo med at udvikle sig cirkulært. Ting gentager sig, og du er ikke herre over noget som helst selv. Og, fortalte Søren mig videre, så sidder Thomas i fængsel nu for skattesvig, og i fængslet spiller han kort med nogle af de andre indsatte. Og så er han ravet uklar med nogle ubehagelige typer derinde, der giver ham tæsk og pryl ved enhver given lejlighed. Klinkerne føles kolde på mine nøgne fødder. Jeg kigger ned i min afklædte krop. En kuldegysning går gennem den. Måske skyldes det bare kulden fra gulvet og den lidt for kolde luft, der altid er i kælderen om vinteren. Men jeg tilskriver det min forventning. Følelserne er spænding, fryd og lyst, der altid rammer mig, når jeg kommer ned i disse mørke lokaler. Syndens hule, min legeplads. Stedet, hvor grænserne flyder, og hvor de ting, som den virkelige verden ikke kan tåle at se, foregår. Den virkelige verden. Vores navn for alt det uden for vores miljø, der er gennemsyret af den dominerende kultur og syn på seksualitet. Kælderen er en parallel verden, med andre regler, moralbegreber og tolerance. En verden, hvor min seksualitet får frit spil, hvor alt er tilladt og sex er for sjov. Det er leg, sanselighed, udforskning, hengivelse til kroppen og til lysten. Fri leg, uden at jeg skal bekymre mig om, hvorvidt jeg nu bør gøre dette, fordi det kan få folk til at miste tillid til mig i andre sammenhænge, som voksen, som mor, som fagperson. Det er mit sted. Stedet, hvor jeg er blandt ligesindede, blandt voksne mennesker, der ligesom jeg elsker at dyrke seksualiteten. Jeg står med min pik i hånden. Den er smuk. Stor, kulsort, velskab og meget potent. Jeg købte den for nogle år siden. Jeg burde skifte den ud. Den er efterhånden temmelig slidt. Jeg har faktisk købt en anden. Blank og knaldrød, men jeg bruger den sjældent. Man kan ikke bare skifte sin pik ud. Den sorte er mig. Den var min første, og jeg elsker den. Elsker, hvordan den klæder min krop, når jeg spænder den på. Hvordan den får mig til at se mere feminin ud. Får mig til at føle mig stærk, kvindelig og smuk. Min fantastiske veninde står ved siden af mig. Mulat. Langt, kulsort hår. Lille, stærk og med store, tunge bryster. Min fysiske modsætning og min allierede. Hun har allerede sin pik på. Kigger på mig. Smiler. Jeg kan se samme forventning lyse i hendes øjne. Om lidt vil vi gå ind i klubben, ind i de mørke, snuskede lokaler. Forbi de rum, hvor folk er i gang med at lege, dykke sex, eksperimentere og nyde. Forbi de mange, der står og prøver for at kigge ind til dem, der leger. Og forbi dem, der har været heldige nok til at få et blow gennem et glory hole. Forbi folk med alle typer seksualitet. Hetero, homo, bi, transdresser, transseksuelle, slaver, sadister, folk, der vil pisses på, og andre, der gerne vil gøre det. Folk, der tænder på at klæde sig ud, kigge, vise sig frem.
dem der er til gangbang, og de der gerne vil være i ene rum i timevis. Nysgerrige, der gerne vil have erfaring, og dem der allerede har prøvet det hele. Alle kommer de hernede, og alle accepterer hinandens tilstedeværelse og lyster. Vi har en date, mine veninder og jeg. Har haft den på tapetet i et stykke tid, men det har været svært at få det til at fungere i praksis. En hverdag med børn og tidskrævende karriere. Det lavner ikke så meget plads til klubbesøg. Er det til ære for ham, at vi nu ifører os vores pikke, eller er det til ære for os, at han stiller sin krop til rådighed? Sandheden er nok, at vi alle tre gør det af egoistiske årsager. Vi tænder hver især på det, og har været heldige nok til at finde ligesindede, så vores fantasier og lyster kan blive udlevet, i stedet for at blive undertrykt. Han er smuk. Maskulin, fræk, stærk og flabet. Jeg har været sammen med ham en gang tidligere, men der var det ham, der knippede mig. I dag første gang, jeg skal knippe ham. Han er ikke min første mand. Langt fra. I starten, da jeg lige havde købt min pik, brugte jeg den kun på kvinder. Det var i klubben, jeg første gang mødte en mand, der gerne ville knippes. Jeg var enormt nervøs, og mere tændt, end jeg kan mindes at have været før. Jeg fik orgasme næsten med det samme, uden noget fysisk stimuli. Stemningen, det jeg gjorde, og hans respons på det, var mere end rigeligt. Tænder på den magt, der ligger i at være den indtrængende. Presse min partners hoved ned i madrassen, eller tage et godt tag i vedkommendes hår og hive hovedet bagover med den ene hånd, mens jeg støtter den anden hånd på personens ryg, og så bare knalde igennem. Hører folk stønne, deres klynk, jeg knipper som en mand. Vi går ud i baren, min allierede og mig. Han står og venter på os med en kop kaffe i hånden, smiler, da han ser os. Jeg går hen, kysser ham dybt, intenst, smukt, trækker mit ansigt væk, kigger ham i øjnene, siger hej. Jeg kan mærke min allierede hånd hvile på min ene balle og langsomt glide op af min ryg, mens jeg ser på de to, der nu kysser hinanden. Jeg tager fat i hende, drejer hendes hoved og kysser hende. Jeg kan dø i hendes kys. Så bløde, inderlige, insisterende. Min allierede er den blideste elskerinde og den hårdeste dominer.